Quality Sportswear har eneret til salg af kvalitetssportstøj af mærket Expedors. Du kan derfor købe tøjet direkte i vores webshop uden for dyrene mellemled. Expedors tøjet er lavet af blødt kvalitetsmateriale med enestående egenskaber. Gennem den nyeste teknologi er tøjet blevet specialudviklet til sport. Det indeholder Joint of Silver, som omfatter indbyggede ioner af nanosølvtråde, der giver det højeste niveau af beskyttelse. Besøg vores hjemmeside allerede nu og se vores store udvalg af sportstøj til den kvalitetsbevidste sportsudøver.